Nå, der er du. Ja, du har godt noget der. Det var din far kom fra Rasmussen uventet. Ja, du synes vel, det er dejligt at få ham hjem igen. Ja, det spørgsmål kan du både besvares med ja og nej. Men ja og nej, det forstår jeg ikke. Jeg vil ærligt tilstå, at det har været lidt rart at få ham lidt på afstand for et stykke tid. Det har nemlig resulteret i, at byens unge damer har fået øjnene op fra charmøren og finansgeniet Thomas Berg, og så har en søn med visse fortjenester. Alle de unge damer, der ikke til før. Nej, ikke nær nok. Hver gang jeg er lidt begejstret for, at nogle damer siger til hende, lille skat, jeg skal opfylde alle dine ønsker, så svarer hun uværligt, er det sandt, Kai? Så må du være så sød at præsentere mig for din far. Det virker jo nægtigt, det afbød hun. Kai, du har min fulde sympati. Ja, tak skal du have, Robert. Du tror, jeg kommer også til at trænge til. Nu bliver det vel præcis det samme igen. Du vil have glas. Hvad er det, Lester? Velkommen hjem. Tak skal du have. Hvordan har du det? Der er jo lidt. Hvordan står det til? Dårlig. Vi har savnet dig, Thomas. Savnet dig. Ja, du kan tro, er det rigtigt? Undskyld, herr direktør. Er der noget nyt fra rejsen? Ja, noget nyt fra funktionen. Ja, de må undskylde mine damer og herrer, men de må virkelig give mig tid til at puste lidt. Jeg har ikke set min søn helt fjern år. Han har virkelig første ring. Men hvis de damer og herrer vil komme på mit kontor kl. 12, så skal jeg stå til tjeneste med alle de oplysninger, som jeg kan. Eller rettere sagt, som jeg vil. Godmorgen, mine damer og herrer.